Hej og velkommen til den her video. Mig og Niklas, vi er så på en eller anden uge. Jeg kan ikke lige huske det. Nogle af gangene laver vi flere på en uge. I dag så har vi spillet sådan lige lidt. Så mig og Niklas, vi skal til at gå ind i netter og på kigge hvor trippy vi er lige nu. Det er mig. Ui. Ja, så vi skal ind i netter. Åbner du portalen, Niklas? 3, 2, 1, bang! Er du klar? Ja. Nu er table fates! Okay, det første vi gør, vi speedrunner. Op og smadre de der portaler. Ja, vent lige. Det er fordi, jeg ved, hvad man gør, når med vand på sig. Jeg hakker ham bare en. Nej, det skal et stykke lige. Jamen jeg hakker ham, fordi så går den her ned, og så healer han. Så kan du, så jeg distraherer ham for dig, det er det. Prøv at komme op. Det er lidt svært med vand, fordi man skal have hurtig reaktionstid. Jeg snipede ind. Gå ind! Jeg hugger. Okay, hvor er jeg på vej hen? En mere krystal! Hvor er mit vand? Gå! Vent, jeg hugger. Hvis det var speedrun der, så vi laver begge to krystaller. Ja. En til done. Don Ransom. Kom, ven. Kom. Vi kugger. What? Og jo, Hvor er det der? skal jeg sige jeres navn inde i chatten, så kan vi give jer en shoutout i vores videoer. Hjalte, en af mine gode venner. Han skal shoutout igen. Der er en krystal åben, Niklas, så jeg tror vi kan nakke den med vores Prøv at se om du kan ramme den her krystal, der er åben med din trident. Hvorhenne? Lige ved siden af dig, næsten. Den der. Den er healer fra lige nu. Godt det der. Nej, jeg var Ja, han skader mig ingenting. Hans gift, det virker åbenbart ikke. Det der gift, det virker ikke. Hvad er det for noget? Jamen, det er ikke gift. Det er noget, der var skadet. Jamen, det skader ikke noget mødt i det. Eller vi ramt det. Han er næsten død. Oh my god, jeg mistede mit vand. Så skal jeg på hende mit vand. Ja, nej, han dør. Han dør før vi ikke, han dør før vi er færdige med det. Let's go, baby! Kom nu, drenge! Kom nu, lige lidt. Nej, lad mig stå derovre. Du bliver teleporteret ud. Jamen, jeg prøvede at blokke det af, det var derfor. Det kan man ikke. Kom nu lidt, gutterne. Ja, det. Nå, August, har du nogle blocks? Jeg har brug for blocks. Vent. Vi skal have den der, vi skal have Dragon Egg. Bare tryk på det. Prøv at vent, vi skal lige bygge, så det ikke rører ned. Sådan der, jeg skal bare lige trykke på det, så det gik væk. Skal der ikke være en torch nedenunder? Kom nu! Nu skal vi ind og have et draghoved. Ind og have lighter og sådan noget. Hvor er tingene henne af herovre? Kom. Nå, okay. Herovre. Kom nu lidt, gutter. Men hvordan kommer vi derind? Oh shit, hvad er det? Nu lyser det hele. Nu springer alt i luften. Vent lige. Jeg laver lige nogle blocks. Jeg har en hel masse blocks. Lad mig.
tager der 20 år for bridge jo. What a catch by me. Ja, så bridge up. Hvordan er det, du bygger den der? Jeg kigger bare nedad, når jeg bygger. Nej! Livet du? Jeg er død! Nå. Jeg kommer. Jeg er det næsten. Jamen, jeg byggede ret Jeg langt vil lige vej. bygge resten. Du bygger resten. Og Det er det her, fordi, det jeg gør ved jeg godt, ikke. hvordan vi kommer den. Sådan der. Nej, vent. Du kan ikke bare hoppe ind. Der skal være vand eller en trapdoor. Bare sæt noget vand der, Niklas. Nej, men så har jeg jo ikke mit vand med dig ind. Kom nu. Elytras. Kom. Vi skal have det her med. Ja, kom. Vi skal have det her med hjem. Jeg er bare til toppen af det med. Bare min toppen af den, så tror jeg godt, du kan plante det. Jeg håber, at bare få bunden, så jeg får en hel masse på en gang. Kan vi gå hver vores vej og se, hvad vi finder? Ja. Jeg er på vej den her vej. Hvor vi har klaret spillet på ikke særlig lang tid. Og det der med, at vi laver en gang hver uge, det gør vi ikke engang. Vi gør det sådan en gang hver anden dag. Og nogle gange, det gør vi det hver dag, hvor vi filmede. Altså. Er det egentlig ikke anden uge? Jo. Og der er lang tid til, at jeg finder min life. Jeg skal bare have Elytra, og så skal vi lave fireworks. Så er det godt, jeg har den der sugarcane farm. Så bare kan lige være at finde et endship. Jeg kan se et ship, tror jeg måske. Ellers er det bare sådan en lille ø. Det kan være, det bare en lille ø. Prøv lige at så et ship. Nej, endshipet det er over en ø. Og sammen med tårn. Okay. Jeg fandt en Nej, hvad fandt du? ikke noget. Jeg troede, det var en skib, men det var det ikke. Niklas, er du med på, hvis vi finder en 2 draghoveder, så tager vi dem bare på. Så tager vi dem bare på hjelmen. Man kan ikke tage dem på hjelmen. Ja, man kan godt tage dem på, men man kan ikke... Nå, nej, det var det, jeg mener. Man kan bare vi tager dem på. Det får du lov til, hvis jeg finder en. Okay. Fedt. Du ved godt, hvis du sætter en redstone line ind til den, så begynder den at sige rum. Det ved jeg. Rum. Alt det der træ, der var meningen, der skulle være til basen, det har måske næsten brugt alt af. Vi kan jo bare få mere på 2 sekunder. Ja, det er det værste. Det er ikke det værste, det er det bedste. Ja, det værste er, at jeg har en diamond øks. Det er ikke værst, det er også godt. Nå, nu har jeg lidt over en stack af de her nye blocks, så... De der endsten, så... Nu kan jeg bridge. Ja, det var...
Niklas, hvis du bare kigger nedad, og så går langsomt frem, og så kan du bare sidde bridge uden til crouch. Okay. Ej, jeg vil dø. Jeg har fundet den ship. Har du? Bare TP ind til mig, så kan vi gå sammen. Nej, ikke TP mig. Ikke TP mig. Hvorfor ikke? For jeg gerne må loot noget. Jamen sig når du er klar, for det er ret stort den chip, Niklas. Det er sådan, enten så er det et stort, eller to lige ved siden af hinanden. Der kan ikke være to lige ved sådan anden. Så er det ret stort. Eller det kan der godt, men det er bare lidt... Lidt sjældent. Der er to lige ved siden af hinanden! Kom! Det er sådan ikke seriøst. Prøv lige at spørge ned til mig. Der er seriøst to. Nej, prøv at vente, jeg ikke har mig loot noget. Der er tre lige ved siden af hinanden, Niklas. Jeg har også fundet to lige ved siden af hinanden. Der er tre. Ja, jeg har fundet to lige ved siden af hinanden. Ja, det har jeg også, og jeg er på vej hen til dem. Det er for den første light. Nej, men jeg har fundet to lige ved siden af hinanden, så lidt væk, så er der en mere. Jeg har fundet to ved siden af hinanden, og en af dem, begge to har et skib. Jeg ved ikke, jo, begge to herovre har også skib, så altså, det er bare godt. Men jeg er sådan ret langt void derhen til, derovre fra, hvor jeg kommer. Jeg håber bare ikke, det er det samme, på den så får vi endnu mere jo. Let's go, lighter. Og en diamond chestplate, du må få den. Tak. Oh, diamonds chestplates. Hvad der sker med min pickaxe? Ved jeg ikke. Men hvad? Min pickaxe? Jeg har ikke min pickaxe mere. Har du ikke? Nej! Og den er ikke gået i stykker eller noget, tror jeg ikke. What? Ja. Okay, det er irriterende. Ja. Jeg kan ikke gøre noget, og jeg kan ikke mine nogen blok, så jeg kan ikke komme nogen steder hen. Kan du lige vente der med er at den. tippe? Jeg fandt den. Jesus Kristus, hvis jeg ikke kunne finde den der i går. Ui, potions. Det har jeg brug for. Ja, draghoved. Jeg har et draghoved. Nice. Vent, jeg har fundet 4 lige ved siden af hinanden, men 2 af dem har ikke endship. Så jeg har fundet 3, og de alle sammen har endchips. Men vi kommer også til at dele, hvad vi får jo. Det er jo ikke bare sådan, det er det min. Prøv at kigge her. Derovre, så er der 2 her. August. Ja. Jeg tror måske, vi har fundet de samme. Vi skal lige hurtigt tjekke. For den der ligner lidt den, jeg har fundet. Eller ikke fundet, men... Jamen, så er der jo stadig en derovre, hvis det er den. Den har jeg lootet. Ved jeg ved. Tror jeg. Altså, hvis du havde lootet den her, så ville jeg jo kunne have set dit navn. Det tror jeg dog ikke lige, du har. Okay, vi er måske lidt væk fra hinanden. Ja, derovre. Hvad? Hvis du bliver her, så går jeg derover. Ja, du er derovre. Når jeg August, Det er 4 de ved siden af showcases. hinanden. Prøv at kigge til din højre side, Niklas. Ja, det ved jeg godt. Hvis den derovre har et endship, så har jeg lootet den. Jeg går op og kigger til der endship og se, om der er noget her. Men der er 5 lige ved siden af hinanden. Hvad sker der lige nu? Altså, jeg skal bare have nogle elytras. Nej, men August, jeg har faktisk den her. Jeg har fået den her. Prøv at se.
dame. Nå, jeg kan jo gøre det her nu. Skal jeg vente lidt længere hernede? Nå jo, du kan flyve op og så elytra. Watch me whip, watch me whip. Og måske er en dårlig nyhed. Jeg tror, jeg har lootet den her over. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Jeg er så usikker lige nu. Det kan jeg overhovedet ikke høre. Vi kan da håbe, du ikke har. Ja, for det er jo være OP, hvis vi ikke har. Og så er der lige en escape her. Lige snart vi har lootet det hele, så tager vi en escape. De der... Øj, der er 2 potions her. Der er 2 helbred. Ja, det er health. Det har jeg også lige nu på mig. Det er ikke lootet. Det er ikke lootet. Nej, jeg lootede kun én. Ja, det her det er ikke den, jeg fandt. Jeg har også fået en elytra og... Men det må jo så betyde, at hvis... 5 diamonds. Ja, det er der Endnu bare mere for diamonds. Der er 7 diamonds. Men det må jo betyde, jeg så jo en med 2. Det betyder jo, at vi lige spildte en med Elytra. Nå, ja, who cares? ja. Jamen, jeg kan jo bare gå hen, jeg kan jo bare flyve hen til den. Der er jo lige ved siden af mig. Nej, men det var dem, jeg fandt. Hvordan laver man en shulker box? En kist og 2 af de der shulker shells. Okay. Skal vi til den der med, hvor man kan lave potions i egentlig? Det gør jeg. Nej, dem har vi egentlig. Vi ved ikke 2. Den lavede jeg før, fordi den tog en blaze rod, som jeg ikke havde. Så den gik jeg ind og skaffede en blaze rod. Ja, det er det ikke lootet. Watch me wimp. Diamond chestplate og diamond hjelm med thorns. Eller okay. Godt, der er meget diamond her. Vi bliver jo stinkende rige. Vi er stinkende rige. Nej, skal vi ikke lave en beacon hen med vores base egentlig? Jo, det kan vi jo godt, men så skal vi jo til at samle alle de der blocks. Det er lidt sådan. Jamen, men vi har jo så mange ting, vi kan lave blocks ud af. Og draghovedet. Har du ikke det? Jamen fra den her, jeg ved. Det ved jeg det ikke. Nå. Shulker boxes, de er bare gode at have. Ja, for du kan jo bare have mange ting jo. Det kan man. Watch me wimp. Watch me wimp. Go with me, go with me where? Go with me knee. Go with me knee, wimp, go with me knee. Kom aldrig op. Håber virkelig, der er noget nyttefuldt heroppe i det her tårn. Ej, den der gider faktisk ikke have curse of binding. Hvad er curse of Vent, binding? vi kan bare tage den. Hvis du tager den på, så får du den ikke af. Okay. Det er jo sådan en ordentlig booty. Ja, det der. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde lavet en enderbox. Og så ved jeg ikke hvorfor, men så troede jeg faktisk lige, den var en ikke en shulkerbox, men en af de der enemies, man kan dræbe. Ja. Nu. En gang, når jeg spillede på PlayStation, så havde jeg sådan en, som man ikke kunne tage af, ikke? Sådan en leather en. Så sagde jeg, Felix, prøv at tage den her på, ikke? Og så kunne jeg ikke få den af. Ja. Det gjorde jeg med en pumpkin engang på en. Jeg har intet træ. Hej, det her i PC. Jeg har 3 her i. Det har jeg godt. Det her ship, det har jeg lootet. Blocks skal vi have med. Okay, så alle mine. Så bygger man bare sådan lidt opad, og så elytrer man videre til næste. Jeg er i gang med at sorte alle mine ting ud endnu. Sådan ting, jeg ikke har brug for, og så laver jeg en
Nej, jeg tager lige noget af det. Ej, det er egentlig dejligt at have en elytra. Det værste er, du har jo ikke diamond bukser, har du? Men jo, det har jeg Men, faktisk, det tror jeg faktisk, jeg har fundet, men jeg tog dem ikke med. men prøv at høre, jeg har fundet alle andre gear gange 2, men ikke nogen bukser. Jeg fandt en bukser, men jeg glemte at tage dem med. Så ja, men altså, Okay, altså alligevel. Jeg har 3 elytras. det er fint, hvis Adam og nogle andre, de joiner og gerne vil være med på server og sådan noget. Nej, vi skal lade være med at give dem en elytra, fordi at ellers så ender de jo bare med at leave serveren. Sådan Adam, han gider jo ikke spille længere, så hvis vi har givet ham en, så har det været spild. Ja. Vi skal også tænke på dem, der vil blive på serveren. Sådan der og mig, vi kommer jo næsten... Vilas og Marius og sådan noget. De har ikke engang været inde på den. Jamen, Vilas han elsker bare at spille Minecraft. Det synes han er virkelig hyggeligt. Så han, jeg tror også han gider. Jeg tror godt, ham vil jeg i hvert fald gerne have med. Okay, hvis du får ham med, så kan jeg adde ham også. Jeg kan tale med ham senere. Okay. Yes. Ja. Jeg er med på, og hvad hedder det nu? Skal vi bygge vores base et andet sted, eller? Nej, vores base er jo fin. Jeg synes, vi skal bygge sådan en boble rundt om. Det kan vi jo egentlig godt. Ud af glas. Det ser bare fedt ud. Diamond svær, det tager vi med, fordi det kan vi lave til netherite. Diamond pickaxe, det samme. Diamond bukser, yes sir. Det har du jo brug for. Ja. Og det er grund af, du har... Det er ildbeskyttelse. Hvor mange lights har du lige nu? Jeg har 2. Jeg har 3. Skal vi ikke bare gå tilbage snart? Jo. Så vi ikke gøre det nu bare? Jo, men jeg skal lige finde... Vi skal jo lige finde et sted til at komme tilbage. Sagde du ikke, at du havde fundet sådan et sted? Jo, men jeg har fandme glemt, hvor det lå. Det kan jeg lige fundet en. Men har vi brug for at loote en mere af dem egentlig overhovedet? Er der den der lighter ting på? Sådan skibet. Det har jeg ikke lige set nu. Og hvis der ikke er det, så gider jeg ikke loote det. Ej, så er det jo ikke, så er det overhovedet ikke det værd. Jeg har lige taget vi har plads, så 5 lighters, det er fint. Har du 5? Nej, jeg har 3, du har det 2. Har du ikke? Jo, men den ene bruger jeg. Ja, yeah, en af dem bruger jeg også. Jeg tænker bare, at jeg hopper ned i Void. Så TP. Den har ikke et skib, det er bare TP mig. Nej. TP. Nu kan du TP til mig. Kan du ikke bede TP med? Okay, fint. Den tog TP'ede mig lige, når jeg havde TP mig selv. Nej. Kom vi gå ind i kisterummet og fylder på nogle ting. Okay, vi laver en kiste med kun til diamond. Ting. Ja. Den her kiste har noget til kun til diamonds. Okay. 7 diamonds. Jeg slår det godt noget. Diamond pickaxe. Diamond svær. Jeg tror, jeg har fundet en ulovlig bog. Fordi der har fortrullende bog. Explosion og slå hårdt og efficiency. Den har til en pickaxe, en chestplate, en
Hvad mener du med en ulovlig båd? Eller en ulovlig båd? En bog. Fordi den er lidt ulovlig. Fordi den har til ting, der burde ikke kunne sidde sammen. Men åbenbart så sidder de sammen. Men var der egentlig ikke et? Jeg sagde en solboks. Okay. Men jeg lavede en shoulderbox bare med min chestplate, skjold og helt masse healing og sådan noget. Noget med. Ja. Så noget mere til at lave shoulderboxes. Og nogle emeralder. Den tager jeg bare med i min inventory. I just struck the band director. I got a brand new saxophone. I just struck the band director. I got a brand new saxophone. Hallo, skal vi ikke sige, kan vi ikke lige lave en aftale? Du skal ikke lige gå ned i kisterummet. Hvorfor ikke? Og jeg er lige i gang med rework. Har vi noget redstone? Hvad? Jeg kan lige ned og tage noget redstone. Der er noget redstone. Hvorfor lavede du? Det er fordi, at jeg kommer til at gå ind på YouTube. Nå.
Niklas, jeg flyver ind, og så bliver jeg bare... Så nakker jeg bare en hel masse creeper. Ja. What about the rice? How the rice? No egg, bro. Oh, just. I'm just. Who are you? I'm all about that rice. About that rice. No egg, bro. Og altid når man ikke gider af creeper, så finder man dem, og når man ikke gider have dem, så finder man dem ikke. Ja, nu vil jeg gerne have creeper, nu finder jeg dem ikke. Før gad jeg ikke have creeper, og så fandt jeg dem. Så hvad er det for noget? Hvad er det for noget, mand? Snebolde! Don't it that I want this extra money. Creeper! Det lyder som om, at du var lige ved at... Der er 2 creeper! 2 creeper! Og 2 enderman! Nej, ikke fra i luften! Creeper! Den ene creeper sprang den anden creeper i luften. Men de droppede 2 stykker gunpowder. Ikke sådan en. Java should despawn after sitting on the ground for 60 seconds, but in Bedrock, tridents never despawn. But they get more OP because the loyalty enchantment makes a thrown trident return to the player. In Java Edition, this enchantment has limitations. For example, if you throw a trident with unloaded shots, it won't come Creeper. Tridents thrown punches with blocks. Gunpowder, let's go. Der er mere creeper.
Okay. But they still get stronger. In Java Edition, as soon as a trident hits the floor or a mob, it stops dealing damage. But on Bedrock, it doesn't. Push a trident to make a trident hit. And the most OP thing is that the impaling enchantment makes water mobs take more damage. On Java, there are only a few water mobs and rain is counted. Banquet, you can do insane Ja, August. Ja, Filmer vi egentlig stadig? sådan noget. Filmer vi stadig? Der er lige 2 creeper, som der lige sprang sig selv i luften. Nå, August, nu må du gerne lige... Nu må du gerne komme ned i rummet, hvis du har lyst. Men Der er lige 2 creeper, som jeg kunne have fået gunpowder fra, som der springer i luften. Fordi den ene, den skulle have liv. Den var ved at nakke, så kom den anden og sprang bagfra, der sprang den anden også. Der er en mere, den skal ikke springe i luften. Fordi det giver de ikke noget. Yes, gunpowder. Så bare prøv at se. Det går godt lige nu med gunpowder. Så det er så meget vi har. Men hvad? Jeg har kun 5 stykker. Noget, mand. But they get more OP because the loyalty enchantment makes a throne trident return to play. In Java Edition, this enchantment has limitations. For example, if you throw a trident in little chunks, it won't come back. In Bedrock, a trident hundreds of blocks away will still return. Additionally, in Java Edition, a loyalty trident Ingen gunpowder på den. Hvad er det for noget? hit the floor and come back, but they still get stronger. In Java Edition, as soon as a trident or a mob, it stops dealing damage, but on Bedrock it doesn't, meaning you can push a trident around to make 15 a indtil trident. videre. Thing is that the impaling enchantment makes Det er water ikke mobs slemt, take men altså, jeg kunne godt bruge mere. on Bedrock. 2 creeper. Ikke spring i jeg luften, ikke tror, spring i jeg har luften. mistet min loyalty trident. Hvad er loyalty? Er ikke det, der gør, at den kommer tilbage? Jo, den har jeg mistet bare. Er du sikker på, at det ikke er en shoulderbox eller sådan noget? Nej, det er den ikke. Du er ikke. Deleted by throwing it. In Bedrock Edition, the void has a floor, so loyalty tridents come back to the player, but they still get stronger. In Java Edition, as soon as a trident hits the floor or a mob, it stops dealing damage, but on Bedrock it doesn't. Push a trident to make a trident hit, and the most OP thing is that the impaling enchantment makes water mobs take more damage. On Java, there are only mobs in water or rain is you can spam quick, you can do insane damage. So that's why here's why. First, tridents in Java despawn after sitting on the ground for 60 seconds, but in Bedrock, tridents never despawn. But they get more OP because the loyalty enchantment makes a throne trident return to play. In Java, this enchantment has limitations. For example, if you put a trident into chunks, it won't come back. In Bedrock, additionally, in Java Edition, a loyalty trident can be deleted by throwing it. But in Bedrock, Hallo? the void Hallo? Skulle jeg hurtigt gøre noget? Det er en masse zombies. Ej, den tager jeg ikke greb. Prøv den er secure. Okay, jeg har ikke gået snap. Hvad er det? Men altså, vil jeg bruge den med gunpowder? Hallo, Adam og Johnny Caller. Adam, skal du være med ind på serveren? Vi har lige nakket Ender Dragon og fået Light Trust til alle. Hvad Nå. er det?
Minecraft. Vi har Vi fået var Lighter Lighters og som nakket Elder Dragon og alt sådan noget. Men hvad for en server? Den server, hvor du skulle følge koordinater og alt sådan noget. Nå. Den server. Mm. Jeg kan lige net, så jeg kan få noget, mere gunpowder. Hvorfor er der en pille oppe i luften? Hvor sådan en stor streg opad, eller hvad? Ja, hvorfor er August? Jeg havde jo ikke rigtig sådan lige noget gunpowder, så jeg måtte improvisere. Adam? Nej, nu dræber jeg det godt. Det er det eneste, vi sikkert kan finde på. Yes, jeg Og fik her er en Adam. enderpearl. Vil du gerne have en live til Adam? Bare giv ham alt muligt. Vi har alt for meget ved kister, så bare giv ham noget for det. Vi har nogle diamond keys, hvor vi har diamond pickaxe og sådan noget til ham jo. Ja, det er godt. Ja. Men jeg kigger bare. Nå jo, Adam, vi har fået en netherite Hej, og Adam. alt sådan noget. The only X I want is extra. Jeg har lige givet Adam lidt diamond armor. Ja. Jeg har ikke lige nogen bukser. Hvis det er okay med dig, Adam. Nej. Det er det eneste, jeg mangler seriøst. Det var det Ej, også det for finder mig. Det var det synes jeg også for mig. Adam, prøv at se min drip. Drip my drip. Nå, men Bukser, Adam, de var rare. Adam, skal vi lige have nogle... Du tager lige nogle af dem her. Hvorfor? Så Hvorfor du så flyver? meget? Fordi at vi har ikke brug for det, og så kan du have brug for det. Nej, August, du fandt noget gunpowder, en hel masse, som jeg lavede i Askorien en dag. Hvor er I? Kan du give mig Ja, hvor meget her, er der? den Hvor meget er der? Jeg går har ind i et nether. par- Jeg har et par stacks, så... Du Det er ikke mere end en i nether. Okay, bare TP. Ej, der- Nej, ikke lige nu. TP lige mig tilbage, så. Jeg nakker lige hurtigt. Bare Nej, lige TP mig. jeg skal have en seng. Har du en seng til mig? Dreng, TP mig. Hvorfor? Jeg dør, for jeg spawner. Dreng, TP mig nu. Fra saren. Stop nu af, altså. Nej, jeg er jo ved at dø, og jeg spawner hen i den der endportal jo. Så nej, Her, August, tag det her. Jeg vil gerne have en seng. tak. Okay, her. Ja, okay, der fik jeg det faktisk. Adam, jeg har nogle ting, du gør mig på. De ligger lige der. Jeg ved Snebolde. Jeg tror gerne, du må sove den der, hvis det er. Nej, men det Der er nogle snebolde til til der, dig hvor jeg ovenpå. spawner. Der er snebolde til Ja, dig. du må gerne. Ja, det må du gerne. Niklas, jeg har fundet nogle ordentlige rare blocks. Jeg har fundet grass blocks. Snibbolde må Den jeg er jo gerne tage. ikke rare, du Det ved er godt, den er ikke engang rare. Jo. August, jeg kan bare lave en til silk touch Au, pickaxe for på brug. søren, Adam. Jeg har ikke meget liv. Jeg har været ude og nakke ting hele natten. Nå, nu er det tid til at raid ting. Jo. Ikke lige nu. Jeg får vel. Jeg går ind i Nej, nether. hallo drenge, jeg gør lige sådan, det regner lige hurtigt. Ja, Adam, så jeg kommer med ind i det. Så kan jeg bruge min traden. Jeg er gået og lavet op den pille, jeg på. Jeg har slet ikke 300 km i timen. Au. Jeg skal bare no. væk. I come crashing down. Psych. Jeg finder et base, dreng. Hvordan flyver jeg med mig? Du skal hoppe ned først. Jeg har fundet et base, eller et... jeg har fundet et eller andet. Jeg døde lige. Nå, her. Hallo Adam, jeg skal vise dig noget. Du skal lige se på min skærmdeling. Er der ikke nogen også, der kan give mig noget mad? Hvad Nej, laver Adam, du du skal under se der. vand? Prøv at se der. Ja, jeg kigger. Nå, for søren. Okay, Så bliver jeg så. smidt ud. Hvad er det for noget? Afvendig. Det er jo bare snyd. Nej, det var bare min trident. Jeg dør til lagmand, fordi jeg kan ikke finde ud af at bruge mine raketter. I woke up in a new Bugatti. Er der ikke nogen, der har noget mad til mig? Jo, jeg skal se, om jeg først kan få noget lande. Her. Her. Bare tage noget der.
Hvor er du? Her. Helt tak. Watch me wimp. Hvad laver August endnu? Bag dig, August, jeg redder dit liv. Jeg kommer og redder jeres liv. Bækgrønne, jeg er sej. Jeg reddede lige, August. Værsgo. Adam, du hopper ud for noget, der er lidt højt, ikke? Og så trykker du højre klik én gang. Ikke spam den. Og når du bliver langsom igen, så kan du gøre det igen. Hallo, hvad med til villagesne? Watch me wimp. Watch me wimp. Hvor vil Johnson? Herovre, dreng, hvor er I henne af? Jeg behøver faktisk egentlig ikke fireworks, når det regner. Hej Adam, kan du se mig? Adam, bare flyv den der vej. Flyv den der vej. Au! Au! Så går man lidt. Niklas, jeg er hen ved den ene by, og der er en vi har ikke lootet den her by. Jo, jeg har. Niklas, Den her vej, Adam. Ja. der var en ø, der flyver. Ja, det ved jeg godt. Fireworks Og gider så sikkert vi har virke. ikke lootet. Nej, men du skal hoppe, og så gøre det, imens du ligger ned sådan agtigt. I luften. Vi har ikke lootet portalen. Nej, den har jeg lootet. Ja, det har du faktisk ikke. Ja, sådan der, Adam. Nå, det er fordi, jeg vidste ikke, jeg skulle dobbeltjump. Crash landing. Au. Flyt dig til. Og det er ikke med. Og det er ikke med. Jeg flyver stadig. Hvad kan ham med trade mig? Hvorfor løber manden fra mig? Ved du hvad, jeg er på vej til jer, Pelle Josh. Hvis der er flere, så bliver I pisket. Jeg vil gerne blive pisket. Okay, slik. Okay, what do you? Okay, slik øl. Jeg fik et chok der. Du bliver fuldt kugt. Tilbage til lobbyen. Hun er væk for. Jeg har ikke brug for alle de her ting. Hvad er det herovre? Drenge, vil du komme med til mig? Hvad er det herovre? Hvad? Det er et hus. Hvad? Nå, det er mig, der har lavet det. Det var mig, der var i gang med det. Det skulle da godt bygge. Ej, Nora, han kan bygge det 10 gange bedre. Hvis du mener alle de her ting, kan du så bygge det her hus egentlig? Wait, jeg fandt noget meget sjældent. Hvad fandt du? Det der Mushroom Island, det fandt jeg. Godt se, om du kan få leash. Hvis du har et leash, så tag en mushroom cow med. Så kan vi få stue. Ja, men det er også lidt. Jeg har brug for emeralder. Hvor er jeres mine? Der er noget, manden sagde, jeg har brug for emeralder. Hvor er jeres mine? Jeg har brug for emeralder. Har jeg ikke? Ikke hvis du kigger i vores kister. Der har vi ret mange. Der er også nogle i min soveboks.
Jeg kan godt flyve derover. Hvad sker der egentlig, hvis du snakker Wither? Så. Det Nej, skal vi videre. have en beacon, det ved du godt, det gør. Hvad? Det ved du godt, det skal vi, for at vi kan få en beacon. Skal man? Ja, for du skal have brugt staren, han dropper. Så får jeg bare lige det. Men jeg kan ikke... Er der ikke nogen, der kan gå hen til basen? Jeg kunne ikke gøre det. Jeg er over ved basen. Lige de der så. Tavn. Hvad skal jeg blive? Hvad hedder det nu? Adam, kom med mig. Du kommer med ind. Så også være klar med din chestplate. Jeg fandt med village. Der er no way. Jeg skal bare have min chestplate, så jeg kan være klar. Kom. Jeg kan bruge på den, så får du det. Du skal ikke putte din chestplate på endnu, fordi vi skal lige have det flyve lidt vej. Hvor er Witheren? Nej, jeg er ikke spawnet. Ja. Kom. Du ved godt, du skal bruge ellers. Ja, det er det, vi skal have. Det er mig og Adam henter nu. Adam? Du ved godt, det er meget sjældent. Men Ja, men jeg ved, hvor der er et fortress. det ved jeg da også godt. Jeg har et billede af koordinaterne. Ja. Jeg kunne være ligeglad med koordinaterne. Der er sådan 3 skelet. Nej! Åh! Jeg er nødt til at spise. Jeg er død, tror jeg. Nej, jeg har 2 liv. Jeg er i gang med at lede efter ting, du. Tag din chestplate. Derovre. Tag chestplate på. Det er det med serverbox frem også. Jeg går over og nakker den der. Jeg har lige fået et nut shovel. Hvad er den? Og jeg kom til at kaste dem ud over. Niklas, hvad er den nut shovel? Jeg gyldne næbler, men meget bedre. Hvorfor dropper de kul, de der skeletter? Det er det bare godt. Kan vi ikke bare tage hovederne af dem? Eller er der overhovedet nogen af jer, der ved, hvor serverspawn det ligger henne længere? Altså, jeg ved ikke, hvor main spawn det er, men altså... Du kan så alligevel. Kom. Der er en masse heroppe, Adam. Jamen, der er en der på mig. Husk at blokke nogle gange. Hvis du bare crouch, så blokker du. Eller shift, så blokker du. Ja. Når du croucher... Ja, så tak. Endelig. Det er ikke derovre. Der er mange der. Selvfølgelig. Jeg fandt en swarm. You're done with the eggs. Nu kan du den af. Jeg er 2 liv. Og så er der en by lige her. Det er ikke en by, det er et hus. Jeg har... Der er nogen heroppe. Derovre. Og jeg er død. Adam, kom med mig, Adam. Okay, den er vej. Det er jo ass, bag. Op. Niklas, vi går over hjem med Niklas. Der er Wither Skeletons herovre på den anden side. Jeg hakker dem bare. Det er jo ass out of my house. Nå, men hvordan gør I det der? Gør hvad? Gør vi hvad? For den der ting der. Trident? Jeg har brugt det. Nå, men og Niklas, også den som du har, der hvor man kan bare flyve. Ja, det er egentlig også bare en Trident. Kan I hjælpe mig? Der er en herinde,
Der er også en over ved mig. Jeg er på vej. Adam, tak for at logge den ind til mig, når jeg prøver at heal. Nu dør jeg. Okay. Det Jo, tog jeg. Adam dør. Her er af. Her er af. Hey, nå! Det er lidt der. Ikke slå. Du er væk. Kom der ind herovre. Og nu bliver jeg pis. Hvad er det der? Nå. Er der nogen, der har nogle skulls? Nej. Jeg har Nu går kul. de sindssygt sjældent. Jeg ved godt, de er sjældne, Niklas, men vi har brug for vi tage en bil. Kom nu væk. Bag os. Der kommer noget bag os. Der kommer noget bag os. Nej. Ikke udover. Ikke udover. Derovre. Ja, men så er det ikke udover. Den her kan vi ikke bruge til noget. Pattegris. Så er det lige pattegris. Der er en herovre. August! Bag dig! Jeg fik ingenting ud af det der. Jeg har brug for blocks. Ja, jeg er død. Hvis de dør, så Niklas. kan de hente mig. Nej, men, kan du ikke lige teleportere mig hjem? Fordi jeg har lige brug for nogle blocks. Man kan jo ikke TP en hjem. Ja. Du har kun TP hen til ham. Tak. Her Adam, skal jeg vise dig, hvor vores mine er? Ja. Eller jeg er i gang med at bygge noget. Eller du må faktisk gerne bare mine videre dernede. Jeg er lidt ligeglad. Bare gå dernede og mine videre. Undskyld. Drenge, hvis man bare sidder og outranger dem, hvis man bare sidder og kaster sin trident på dem, så er de ikke efter dig lige. Jamen, jeg har mistet min trident om bare. Nå ja. Så er jeg lige glemt. Jeg fandt faktisk lige guld. Nice. Det er da fint nok. Hvis du ser råd til at bruge, hvis du ser mine efter guld, så skal du gå ind i nettet og gøre det, Adam. Jeg mener stadig guldet, bare for at give det til de her piglings, hvis jeg finder nogen. Ja, men så går det ind. Hvis du ser farm guld, så Jamen, jeg behøver ikke farme guld, det er bare, jeg fandt bare guld. Niklas, hvor er din crafting table? Og tilbage, der er der en lige sådan, hvis min seng er. Jeg ved ikke, hvad du mener. Nå, der. Fordi jeg har nemlig lige... Men det mener du ikke. Jeg har ikke engang noget træ. Jeg har brug for at komme ud igen. eller du ved godt, der er træer herinde, ikke også? Ja, men jeg er ikke inde ved dig. If you're done with the move and do the next. Niklas, du ved godt, Wither Skeleton, de løber ikke efter dig, hvis du bare kaster Titans på dem. Det er sådan, jeg bare sidder og snakker om lige nu. Okay. Gangster. Jeg har engang fået et Wither Skeleton på hovedet endnu.
Har du ikke engang fået et? Nej, han har ikke fået ret mange af dem. Wow. Ret mange, synes jeg. Nu dør jeg også. Men mindre jeg går væk, som jeg gør. Jeg døde ikke rigtigt. Der er lige ved det, fordi der er sådan 7 af hver ting på mig. Udover Wither Skeletons. Og det eneste jeg har brug for, er der ikke. Miau, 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 miau. Så har jeg mine ting på mig. Niklas, nu kigger du ikke mere ned på den der mobil der. Hvad? Jeg gør ikke noget. Jeg kan med arbejde. Nå, men det er bare hele tiden. Også der mig og Sigurd. Så der kigger du også bare ned på den. Hvorfor en? Er telefonen? Mm? Jeg bliver i gang med at arbejde på en ny dør. Hvorfor skal jeg kigge min telefon til en dør? Det er lige meget. Er du i gang med redstone, eller hvad? Ja. Oh. Og det værste er, at den her lever, den er endda godt gemt. Hvad laver du i dag? Miner. Mener du? Et eller andet. Diamanter, ja. Drenge, I siger bare, hvis jeg har brug for bone meal, ikke? Hvad er bogenmil? Så når der kan få ting til at gro meget hurtigt. Så hvis man har brug for noget. Så kan man bruge ting meget hurtigt, som træ og alt sådan noget. Nej, jeg ved det godt nu. Nu tror jeg, at jeg har nok blocks. Er der en, der kan TP mig? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Kan du ikke bare... nej, Men vent. du kan heller ikke. Det er fint, jeg ved. Looks like it's just about time to start getting back to this. Jeg prøver Hvordan lige må du hurtigt, hen, Alene? Niklas. Ja. Jeg tager bare lige hurtigt en seng, vi ikke bruger til noget ind i nettet, og så ved jeg godt, hvad jeg gør. Så eksploderer du. Hvem eller hvad skubbede mig lige ud af netterportalen, da jeg ikke kom ind? En drown. Over to the X. Dragon! Jeg skal ned til det bedste sted for at få nether white. Og det er 14. Netherwhite, hvad nogen? Jeg ved ikke, hvad nether white er. Jo, men ja. Du glemte det bare lige, eller hvad? Mm. Bange sagde det. Men det er ikke noget nether white. Brugte lige Wow, en jeg hel- bliver fuld. brugte lige en Ja, jeg hel bliver seng, fuldt men jeg god. fandt ikke noget nether white. Ja, jeg bliver fully cooked.
Jeg bliver seriøst fuldt kugt. Nå, gør jeg. Hvordan er der en drown zombie herinde i nettet? Og hvad har? Okay, det er lidt. Hvad er det for noget? Jeg er faktisk lyst til mining neder. Når du lige er tilbage med, så viste dig døren, jeg arbejder på. Ja, men jeg kommer lige til at droppe min hjelm den. Nå. Så den skal lige ind og retrieve. Jeg er bare... jeg var lige ved at falde ned i lava. Jeg har bare virkelig brug for guld. Hvorfor er der 3 gas? Jeg fandt guld. Dreng, hvorfor er der 2 netherportaler herinde? Fordi den ene eksploderede, og så da jeg gik igennem den, så spawnede der bare en helt ny en. Så hvis vi har brug for obsidian, det er det fint. Sådan, jeg har faktisk bare brug for et diamond pickaxe, eller bare en jernpickaxe mere. Okay. Så kan jeg mine hurtigere eller lidt andet. Det begynder også at være fint nok sådan her. Fordi jeg miner efter guld, så jeg kan give dem til dem, der får sådan nogle gode ting. Jeg har 9 guld eller. Så vi gå ind og mine efter guld, eller hvad? Skal vi gøre det, eller? Nej, jeg skal lige mine overworld. Fordi så kan jeg få jern til at få Det er en så mere jernpickaxe. Hvad? Hvorfor skal du bruge en jernpickaxe? Det er fordi min jernpickaxe er ved at gå i stykker. Hvorfor tager du bare en diamond pickaxe? Og jeg har faktisk også brug for en jernhjelm. Men sådan, er der ikke nogen, der kan teleportere mig? Nej. Jo. Du var meningen, du skulle sige nej, Niklas. Nej, jeg er død. Niklas, du reddede mig. Jeg har 1 liv. August, må jeg vise dig døren, jeg arbejder på? August, må jeg vise dig døren? Jamen, Den er hernede. Niklas? Ja? Mit netherite sværd, det er næsten lige ved at gå i stykker. Nå. Ja. Aha, kig. Ja. Kan du se den her ene barrel? Om bag ved den, der er en pixel, du lige præcis kan røre. Sådan der. Og det Fordi jeg har brug for kul. Er der ikke nogen, der har kul? Niklas, må ikke nogen kul til at brænde mine... Jeg vil gerne låne min ovn. Jamen, jeg låner allerede din ovn. Jeg har faktisk ikke engang noget kul. Har du ikke? Er der ikke nogen, der har kul? Nej. Men der er noget kul heroppe. Der er noget kul heroppe på vej op. Er der noget kul deroppe? Skal man egentlig ikke bare have Der er et eller næsten en andet stak slags kul her. Der er næsten en stak kul her. Der er på vej op ad sti. Bare gå opad, så finder du kullet. Men Niklas, det er de der piglings, som man kan trade. Skal man ikke have sådan et stykke guld på sig? Er det lige meget hvad for et? Har jeg ikke et mere netherite stykke egentlig? Nej, for jeg lavede hjelmen og din sværd til dig jo. Har vi ikke mere netherite? Nej, det har vi ikke. Jeg har bare lige brug for noget guld til de her piglings der. Eller om jeg har en chestplate til dig, hvis du gider have det. Jamen, det behøver jeg ikke. Jeg har bare kun brug for et stykke guld. 18 stykker guld har jeg her. 18? Damn. Og jeg har faktisk mere end 18. Jeg har 27.
Jeg skal jo mine efter guld. Men så skal vi ind i nether. Jeg er allerede nede. Jeg kigger lige hurtigt i min shulker-box, og ser om jeg også har noget der i. Det har jeg dog ikke. Men jeg vil faktisk gerne lige hurtigt have en healing potion op. Niklas, mig og Adam, vi går ind i nether. Og så miner vi noget guld til piglins. Jeg kan huske, det var den her vej, som jeg fandt den. Move on to the next if you done if they... Let's go. Hvis Går I de done overhovedet with efter it. det? Nej, de går ikke efter den. Jeg skal have maden, Niklas. Jeg dør lige lidt. Har du ikke noget et eller andet godt mad? Nej, Nej, kom nu. jeg gav dig sådan 4 gyldne æbler. Kom nu, dig Jamen, jeg der. har ikke mere. Sådan, det er seriøst. Hvad kan du give? Ja, altså, det er som om, det er queso i Minecraft, altså. Skal hele tiden have mad herinde. Giv mig noget godt. Godt, please. Dreng, hvordan er det nu med at lave sugar? Skal man ikke bare bruge sugar cane til at lave sugar? Ja. Er der nogen, der har nogle kakaobønner? Nej. Det tror jeg, der er en kiste et eller andet sted. Kakaobønner. Jeg fik så lige en fireball af. Kakaobønner. Nu, Ikke der i. noget godt, please. Ved jeg kakaobønner et eller andet sted. Bro, what the heck? Noget godt. Kæft. Jeg var med at snorke så meget. Ja, han er dårlig. Jeg giver noget sammen op først, så. Giv mig noget godt. Ej, undskyld. Undskyld. Ej. Ej. Er der nogen, der har noget weed? Nej, Okay. jeg har i hvert fald ikke lige. Adam? Mm. Jeg har en lille ting, vi skal lave. Sådan en lille hyggetur. Du skal lige gå op til Overworld. Er du ikke lige nu? Jo, nu lige nu. Okay, jeg døde også, så det er fint. Det er fordi, at de skal nemlig... Ja, det er fordi, at vi skal lige hurtigt... Og så jeg har en fireball. Skal jeg prøve at kaste den? Fireball. Ikke her. Langt væk. Vi kan lave en hel masse cookies. Adam? Kom, vi så det... Flyv lige hurtigt op på den der top. Eller bare flyv herop. Kom med mig. Jeg har ikke så mange tilbage. Det var det, Jano. Okay. Kom Adam. Adam, Hvad? skal vi spille? Ja, lige med det. Okay, så jeg har kun én tilbage, så der, nu har Tror jeg jeg bare ikke. Åh shit, så bare gå tilbage, Ses, mand. Hvad med? Det er jo lidt Sigurd. Nej, Jo. jeg nu er ved, Nej. jeg kan ikke have det. Jeg skal vil I gerne spille? have det. Hvad skal I Lidt spille? Wales. Ej. Hvorfor er det? Jeg siger godt, du ikke lade være med alarm. Be my lover. Nej.
Ej, Niklas, kan du give mig nogle firewood? Men Jeg har du 0. det var med at larme, når vi filmer lige nu. Okay, Niklas. Hvorfor er Det er det så stærkt? kugergutter. Det er fordi, jeg fandt en hel masse gunpowder, eller jeg dræbte en hel masse creepers og så. Tak, Niklas. Selvfølgelig. Tak. Mange tak. Niklas, Nå, jeg laver mig selv om til en missil nu. Jeg har lige vundet bind på min normale app. Er det ikke uheldigt? jo. Vroom. Niklas, skal vi afslutte den her episode? Ja, det kan vi godt. Så skal vi alle de mødes op i toppen. Ja, okay, det er en rigtig vej. Niklas, har du Dragon Head? Ja, Hallo! Jeg skal Ja, lige om lidt. sådan lidt, vi skal ikke bare lige være stille, når vi filmer bare. Hvad Hvor mener er du? du, August? Vi sidder og filmer lige nu. Nå. Hvordan er du, Niklas? Hvad? Hvordan er du? Jeg tager hotellet til dig, så kan jeg se, hvor du er. Nej, ikke TP mig, ikke TP. Jeg sagde sådan 7 gange, ikke TP til mig, ikke TP. Vent. Der var lige sidder og sådan... ser på telefonen. Ja. Ej. Hvad er der? Der var lige en, der gav mig 4 enderpearl. August, kom. Hvis vi skal ned hen. Dragon. Ja. La da da di da da da. Ja. Ba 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 di da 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 da. Wait. August. What's your jet? What's your jet? What's your jet? What's your jet? Augusta. What's your jet? Hvad er det her for noget? Jeg ved ikke. What's your shit, man? What's your shit? Kom, August, vi Where- går lige where's hen your ad shit? hovederne. Kom. La da da di da da da. Må godt? Og jeg ved ikke, hvad jeg fik. Drop lige det. Mit sidste guld. Jo, jeg tager det andet så. Hvad mener man det? Du bare min det. Bare min det. Det kan jeg ikke. Med din hånd. Med din hånd. Du skal jo ikke slå hovedet. Oh my god, fuck du. Hvad skal jeg så slå? Ja, ikke ægget. Ej, det er så sjovt. Hvor er ægget? Hvor er ægget? Jeg slog ikke engang ægget. Jo, du gjorde. Så er jeg ikke med vilje, så. Jeg slår jo tydeligvis bare hovedet. Et eller andet sted lige her. Stop. Hold on right now. Listen. Hello, ear. Round. Nej, sluk det der. Sigurd, sluk det. Ja, jeg skal lige ind på det der. Ja, jeg slukker det. Der er det, Niklas. Toilet. Toilet. Jeg slukkede mobiltelefonen. Nå ja. Har du fået en ny en, Sigurd? Hvad? Har du fået en ny karakter? Nej, jeg har ikke fået en ny en. Jeg har ikke fået en ny en. Niklas, hvor er det? Jeg har ikke fået en ny. Skal vi ikke lige sætte det der på plads? Det har jeg. Jeg har ikke fået en ny. Jeg har fået en ny. Vi så det her ned. God Jeg Sigurd. drip. Lækker. Nej, Sigurd. Jeg har fået en ny. Watch me whip. Watch me whip. Tak for at I så med til på den her Og video. det er ham, der er Mig og Niklas, vi Kito. kommer til at lave flere. Ja, nej, det er ham. Adam, hold nu kæft. Tak for at I så med i den her video. Mig og Niklas, vi kommer til at lave flere af dem. Hey, Adam, må jeg endelig få mine live?